Så er vi her igen. Det er nemlig blevet onsdag, og klokken den er blevet 14. Så som sædvanligt, så sender Brixen og jeg live, som vi har gjort de sidste lange stykke tid. I dag er vi taget på besøg hos en af Danmarks nok bedste producenter af rhododendron. Og det er fra den leverandør af, vi i Billeblomst har alle vores rhododendroner. Vi har kun dansk produceret rhododendron i vores centre. Han har været så sød at sige, at vi måtte komme ud og prøve at lave et surbundsbed med rhododendron ude hos ham. Så han havde travlt i går med lige at få gravet ud og smidt noget spagnum her, som jo skal bruges for, at vi kan lave et rigtig fint rhododendronbed. Vi vil vise nogle forskellige typer af rhododendron. Vi vil vise lidt haveazalier og lidt japanske azalier. Og med snilde og omhu og finesse, så kan man jo faktisk lave et rhododendronbed, som blomstrer hele sæsonen. Det kan man i hvert fald rigtig meget af. Man kan i hvert fald forlænge sæsonen i blomstring, hvis man lige tænker sig om, hvad for nogle sorter man vælger. Ja, og så kan man jo gøre, som vi har gjort her. Vi kan lave kunstmalerens farvepalet med at have en hel masse forskellige farver, der klæder hinanden. Eller man kan være mere stilren og gøre som, fordi det er faktisk en rigtig, rigtig fin baggrund, vi har fået heroppe. Det er det nemlig. Hvor der er plantet i en stor kumme, som vi kan se her. Af smukke hvide rhododendron. Ja. Af den klassiske sort, der hedder Cunningham's White. Cunningham's White. Og det er jo en af de meget tidlige blomsterne. Det kan man jo også se. Det er jo faktisk alle de rhododendron her, der er først i blomst. Ja, og Cunningham's White, og så er den faktisk lidt lyserød. Ja, den har sådan en snert af. Den har en lille snert af. Knoppen er jo faktisk rosa. Ja. Og så springer den ud, og så er den hvid med den her smukke hvide læbe. Ja. De står jo fantastisk flotte lige nu. Fuldstændig. Og det er jo også det, som rhododendron de kan. De behøver jo ikke stå i et stort bed, hvis ikke man har en have eller noget, man godt kan lide rhododendron. Så en stor kurv, en stor flot krukke. Helt perfekt. Ja. Og det er også en fin måde at opdele sin have på, synes jeg. Ja, hvor mange de putter bambus eller græsser i. Så er det her jo også en fin måde at gøre det på. Man skal jo huske, rhododendron, det er jo en plante, der er pæn hele året rundt. Ja. Det er jo faktisk det, der dens egenskab er jo, altså den står jo sådan her hele vinteren jo, og så er det jo først, når det så varme begynder at komme, at den springer ud. Hele sommeren, der står den med friske nye blade, og om efteråret, så bliver knopperne allerede dannet hen i sensommeren, og så står den jo bare flot hele tiden. Så man kan sige, den er jo ikke så kedelig hen over vinteren, hvor vi jo faktisk nogle gange mangler noget lidt grønt og lidt frisk i haven. Det vil sige, den er ikke løvfældende. Nej, den er det, man kalder for stedsegrønt. Yes, så man har noget pænt grønt. Ja. Så det er jo virkelig vigtigt faktisk også, at det hele ikke er så kedeligt om vinteren. Det kan hurtigt blive trist, gråt og brunt at se på. Det er nemlig det. Ikke? Så er det jo fint med de her. Og derfor synes jeg også, det er meget vigtigt, og det kommer vi jo selvfølgelig også med ind på, at når man kigger på sine rhododendron, når man køber dem ude i en af vores plantecenter, det er, hvordan ser løvet ud, hvordan ser bladene ud, er de runde, er de tykke, er de spidse, er de brede? Fordi det er jo faktisk rigtig meget over, der skal du kigge på løvet, og ikke på blomsten. Så det er vigtigt, altså, at det også er spændende at se på løvet, når den ikke blomster. Selvfølgelig skal man også vælge nogle blomster, man synes, der er smukke. Og de blomstrer også i lang tid, men der er også rigtig mange måneder og år, hvor de bare skal stå og være flot grønne og fine. Og så, lige nok som du siger der, så er det jo lidt fantastisk, at man kan have... Der er jo en som Graciellen der, som jo er en klassisk eksempel på, at den er helt anderledes i løvet. Det er jo rigtig fint, sådan lidt let, flot løv. Så jeg tænker, vi går nemlig også... Nu kigger vi lidt, det er fint, men så går vi alle sorterne igen, når vi planter. Det skal vi nok, fordi så har vi den her over. Og nu kan det godt være, at du griner af mig, og hvad jeg siger, det er så vant til, så det er helt fint. Ja. Men lige umiddelbart, hvis den bare står, så minder bladene rent faktisk om en kirsebærlaurbær. Jamen, det kunne den godt gøre. Det har du ret i. Ikke? Og så har vi en herhen. Den er grå i bladene. Den er også virkelig smuk. Så har vi den her, som er lidt grøngrå i løvet her. Så man kan jo få ikke kun blomsterne i farveladen, men man kan jo også få det grønne, som kunstmalerens farvepalet. Lige nøjagtigt. For sådan lige at give et billede af det her, det er jo et rhododendronbed, og vi planter dem jo måske en lille smule tæt, for at det sådan skal se pænt ud, og det vil være flot de næste, allerede fra i år er det flot, og de næste mange år er det flot. Men hvis man sådan tænker måske 10-15 år frem, så kan nogle af rhododendronerne jo blive kæmpe store og fungere helt som hække. Ja.
Og det er det, vi lige skal kigge lidt på Det først. synes jeg. Og det er jo, nu skal man heller ikke blive skræmt af, at de er så høje det herovre, fordi det er de høje sorter. Der er jo meget forskel på, hvilken sort man vælger, hvor høje de bliver. Det her, det er jo de sådan helt klassiske, som er lilla, røde og hvide, som bliver rigtig store. Men se lige, hvor stor en rhododendron kan blive. Det kan faktisk blive fint. Og den er jo ikke? flot grøn hele vinteren. Det er jo faktisk fedt. Ja. Hvor meget skal man klippe sådan ind i forhold til, hvis du har en ligusta eller en bøg? Jamen, så skal du ikke klippe den ret meget. Du klipper den kun, hvis du synes, den begynder at blive lidt for stor. Ja, og lidt for vildt i det. Den skal jo ikke sådan klippes 2 gange om året som en ligustahæk. Det er jo lidt lignende noget af det, som også står ude i Mindeparken ude i Aarhus. Der er også sådan nogle rigtig fine, store, gamle rhododendroner. Ja. Alice, hun siger hej for Hornbæk, og vi siger hej til Alice, for er det skønt, at du hopper på her og kigger. Det er jo lidt nørdet, det vi er i gang med i dag. Men det skal der også være. Det er lidt retroagtigt. Det er det nemlig, fordi altså man kan sige, at rhododendron og sådan en plante, det er sådan helt enkel og minimalistisk, som de står der om bagved. Det er der jo rigtig mange, måske der henvender sig til sådan unge mennesker og moderne huse. Men det er jo ligesom om tendensen er ved, at vi går lidt mere tilbage til det naturlige og det oprindelige og det lidt mere vilde look. Ja. Og der kan man sige, så er sådan et rhododendronbed med forskellige højder og forskellige løv og forskellige farver. Jo, synes jeg jo faktisk på sin plads jo. Ikke? Og det er det. Men samtidig med, at det er det, så er det jo også moderne. Det er det nemlig. Altså det er jo moderne, og det er stilfuldt, og det passer foran et gammelt bondehus. Det passer foran et af de der store, flotte dyre villaer, der bliver bygget rundt omkring os, hvor det bare er lige linjer hele vejen igennem. Der er det her jo også fedt på. Så skal vi ikke bare i gang med? Jeg synes bare, vi skal i gang. De her kære planter, de står og vil gerne ned i jorden. Ja. Anja, hun er med fra Als af. Yes, der er garanteret også, og jeg håber, at I alle sammen har det her fantastiske vejr. I er faktisk ret heldige med det her live, Janne, for i sidste uge, da vi var i Hamburg, der var det jo også bare lige så godt vejr. Ja, det var det. Det var det. Nu er det kommet til Danmark, det gode vejr. Det tog vi med hjem. Det var bare, det hang bare lidt bag. Vi kørte lidt hurtigere. Det tog lige nogle dage om at komme. Ja. Det er fint. En rhododendron, som det er jo af alle dem her, det er jo en surbundsplante. Så den kræver en lidt speciel pH-værdi for at den trives. Den kræver ikke nødvendigvis, at det er spagnum, men den vil gerne vokse i spagnum, og det er jo det nemmeste medie at plante den i. Ja, og det er fordi spagnum, det er faktisk lidt luftigt at have med at gøre. Så det er det bedste til den. Ja. Så her er det jo ren spagnum, vi planter i. Ja. Anne-Grethe, hun er med fra Auning af, og det er spændende som altid, det er vi glade for. Og Bogø har vi med, og Søby, nu kommer de alle sammen. Det er godt. Kan I ikke lige komme og lave etablering af et stavlebed hos mig, spørger Annette om. Ja. Men altså. Stavlebed, det har vi faktisk lidt på tankerne til når vi når hen på sommeren. Ja, når vi når lidt længere hen. Nå. Det her, det er jo et helt nyt, frisk rhododendron, der lige er lagt på i går, så det er jo bare, jeg havde faktisk taget sådan en af de her fine Møllebro-spader med. Men det er faktisk så nemt, at jeg faktisk ikke behøver at grave. Det gør du ikke, du kan bare bruge hænder. Men ellers en god ting i haven. Men du svigter ikke helt Møllebro, for du har Møllebro handsker på. Ja. Det er godt nok blevet din favorit. De er bare gode. De handsker der. De røde, de er kommet yt. Det er det her, jeg bruger. Ja. Det her, det er jo også en rhododendron. Og det er altså noget, der ligger mig... Er det ikke det er vel ikke en rhododendron? Jo, det hedder den på latin, ja. Nå. Du har lige fortalt mig, at det er en have, jeg sagde det. Jamen, det hedder den på dansk. Fordi en rhododendron hedder jo ikke rhododendron på dansk. Den hedder jo alberose. Okay. Ja. Rhododendron er det latinske navn. Ja. Og alberose er det danske navn. Sådan. Det her er rhododendron det latinske navn, og azalea det danske navn. Ja. Det her, det er igen rhododendron på latin, og så japansk azalea, eller dværgrhododendron er det her faktisk. Den der er ved siden af dig der, det er en japansk azalea. Det er den her. Yes. Den ligner til forveksling en stor azalea. Ja, men det er det ikke. Den hedder rhododendron simsi, den hedder rhododendron japonica. Ja. Anne-Grethe, hun skriver, hej, vi plantede en rhododendron sidste år. Hvad er sket med den? Bladene er blevet helt brune. Hvis der var grønne på vej, da vi plantede den. Det lyder som noget vinterskade. Ja. Kulden har altså været hård ved vores haver rundt omkring. Vinden og den kulden og frosten, ja. Og hvis den så har stået meget vindudsat, og måske har haft det lidt for tørt hen over vinteren. Og det viser sig først nu her, når varmen kommer. Det gør det nemlig. Ja. Det er ikke sikkert, at den er død. Det kan være, at du bare skal pille alle de visne blade af, og sørge for, at den ikke mangler vand, og give den lidt frisk gødning. Så kan den nemt skille skyder igen. Ja. Hvor meget surbundsjord skal der til ved et bed, hvis man laver et helt nyt? Jamen altså, det kommer lidt på, hvordan. Altså, man kan jo godt vælge bare at grave et hul i bedet, og så putte
rigtig meget spagnum ned i hullet, ned omkring, op over om siden. Og så er det den mængde, man skal have. Her der har han jo valgt bare at grave græstørven af, og så bare lægge en bunke spagnum på. Det er jo sådan den klassiske måde at lave surbundsbede. Og der skal selvfølgelig nogle sække til. Ja. Men det vil sige, at hvis man nu har et bede derhjemme, og man tænker, at nu vil jeg have plantet nogle rhododendron med det her, så kan man godt grave et godt stort hul, og fore hullet med spagnum, eller rhododendronjord, som det også hedder. Ja. Put det ned, put din plante ned, og så pak den ind i surbundsjord, eller i spagnum bagefter. Så har du etableret. Og så kan det godt ske, at man om nogle år lige skal tilføre lidt frisk henover, ikke også? Ja. Kan man smide noget ud rundt i bedet, det for at hjælpe det på det? Ja, men det hjælper ikke noget bare at ligge sådan en tynd lille lag. Det er kun for pyntets skyld, der skal noget mængde til. Yes. Hvordan har rhododendron det med en vestenvind? Der skal du vælge nogle lidt hårdføre typer. Altså for eksempel sådan en som den her Cunninghams Vej, der er jo meget hårdfør. Det kan være den helt klassiske lilla, der hedder Catawbiensis grandiflora, eller den helt mørkerøde, der hedder Nova Simpla. Det er sådan de 3 klassiske, meget hårdføre sorter. Ja. Annette, hun skriver til hende, der skrev med hendes rhododendron, der var blevet, den har garanteret manglet vand. De skal have enormt meget vand. De skal holdes fugtigt hele vinteren, ja. Så for at komme tilbage til den her Azalea, så er det jo en rhododendron, men den tager bladene om vinteren. Ja. Det er sådan lidt også en retroplante for mig. Det er jo sådan en, min farmor hun havde i hendes have, og var vældig glad for de her Azalea. De dufter, mange af dem. Den her dufter især meget. Jolie Madame. Yes. Flotte lyserøde klokker. Ja. Det er den, der slutter af med at blomstre. Den blomstrer hen i juni måned, hvor de andre er ved at være færdige med at blomstre. Så nu starter vi på bagsiden. Ja, vi starter. Den er lige ved at springe ud, og du kan se alle de her tykke knopper, der sidder her på, Janne. Det er blomsterknopper. Det er blomsterknopper. Alle de nye hernede, det er blade. Ja. Så får den fine grønne blade, lysergrønne blade, og så blomster den. Så står den med grønne blade hele sommeren. Men så slutter den af med nogle flotte høstfarver. Sådan helt ildorange, røde, gule, alt efter hvad sort det er. Og det er jo også fedt at have i sådan en rhododendronbed, så er der lidt aktivitet igen. Ja, så kan det se det ud som... Den skal herned og bo. Ja. Og det er også nogle, vi har i Billedblom. Det er det, ja. De koster 199. Ja. Vi har jo rhododendron fra 129 kroner. Og så har vi dem jo ellers opad i priser. Og vi har jo de helt klassiske, som er de billige sorter til 129. Og så de lidt mere luksussorter, lidt mere spændende sorter, lidt mere anderledes sorter, som så kommer til 179, tror jeg, 199 og deroppe af. Og 249, så den der. Men de har lidt forskelligt med. Der kommer vi til herover. Men den her Azalea, den findes i gul, i hvid, i lyserød, i pink og alle mulige nuancer. Vi skal plante en mere derovre lidt senere. Jeg synes, hvis I skal prøve at have lidt variation i jeres surbundsbed, så prøv at plante sådan en igen. Sådan en rigtig mormorplante, som er blevet moderne igen. Og det gør jo ikke noget, der står sådan nogen der er lidt nøgne imellem det pæne grønne, der står. Det gør det nemlig ikke, nej. Så har vi herude på hjørnet, der skal vi have en japansk Azalea. Ja. Så hun skriver, og i rhododendron kan man plante lidt blåbær ind imellem. Det kan du nemlig, og det kommer vi nemlig også til. Ja. Ikke at vi planter noget i dag, men et surbundsbede, det inviterer også til det, vi kalder for selskabsplanter. Ja. Her har vi en lækker sag her ved navn Azalea rococo. Rococo, ja. Ja, en japansk azalea. Som lidt fyldt i blomsten. Ja. Super fin. Den koster 100 kroner i den her størrelse her. Det er jo ingenting. Nej, for sådan en stor flot plante, ikke også? Ja. Og nu tænkte jeg lige på før, da vi stod og snakkede specialiteter inden for rhododendron, når vi siger der, altså de er lidt dyre, 249 og i den dur der, ikke? Men hvis vi så vender billedet om, og siger 249 kroner for en rhododendron. Du har i hele din levealder. Ja, det er jo det. Det er jo ingen penge. Det er jo ingen penge i forhold til, at du går hen og køber en buket til 249 kroner, nej, det er det. som holder 10-14 dage. Ja, ikke? Så nogle gange, så skal man også sætte tingene lidt sådan... Prøv at se, hvad den her søde lille sag her koster, som du også kan have de næste 10-15 år. 49,95 i Billedblom. Ja. Det er en lille imperatum, som er sådan en lille dværg, helt bitte små blade og bitte små blå blomster. Og den står jo så også pænt med grønt løv. Og den skal sådan lidt blålig grønt løv faktisk. Ja. Den skal stå herude i kanten, fordi den bliver lav. Ja. Så vi så har det høje, og så går det sådan lidt ned. Ja. Så skriver Birgit her, jeg har en skimia, som er grim efter vinteren. Skal jeg skære den ned eller ned?
Klip det, ja, det skal hun. Det betyder også på, at den har haft en frostskade. Det er de, og dem vil der altså komme mange af, og jeg ved hvad, i kundeservice, der får jeg også alle de der billeder og hver sit på, og det er simpelthen fordi vinteren har været hård ved vores planter rundt omkring. Og der er garanteret også nogle af jer, der har en oliven derhjemme, der har taget skade. Og nogle kirsebærlaurbær, som har taget skade. Det kan vi i hvert fald mærke. Det er bare den her vinter, der har gjort det. Så. Og Sus, hun siger hej begge to, og vi siger hej til Sus. Dejligt, du er med. Så. Det må være en fornøjelse, det der. Det er så dejligt. Det er helt lækkert. Ja. Så har vi Marlies her, som jo var den flotte sort med de grå blade. Ja. Og så får den jo helt klassisk lyserøde blomster. Det er sådan en, som jeg kan huske, som har stået nede. Nu kommer jeg fra Aarhus af, og nogle gange så har jeg... Kommer du fra Aarhus af? Ja, det har jeg aldrig gættet. Nej, det er godt. Nej. Men da jeg var barn, der gjorde jeg rent nede i en kæmpe villa nede på Strandvejen. Nå, ja. Og i deres have, der stod der også sådan 5-6 af de der, og jeg kunne gemme mig under dem. Nå, de var flotte, ja. Og det var den farve her. Sådan nogle store blomster der. Men det har ikke været den her slags, fordi det her, det er det, man kalder for Jacosomanum-hybrider. Men selve blomsten, det var den der. Det jeg vil sige med den bliver ikke så høj. Nej. Den bliver sådan meget kompakt i det. bliver cirka 1 kvadratmeter, sådan cirka i løbet af 10 år, efter vinterforhold og sådan noget. Så det er igen smart, at det ikke er en, der bliver kæmpestor. Ja. Den bliver slet ikke som dem, du har om bagved dig. Nej. Det er også en lille dyre sorter til 199, men det er stadigvæk en rigtig, rigtig god pris i forhold til, hvad de koster. Og det er det bare. Det er vores kollegaer. Ja. Fordi den er noget langsommere i voksne. Så hvis man vil gerne have noget, der ikke bliver for stort og for voldsomt for hurtigt, så gå efter dem, der hedder Jacosomanum. Og det er så lige meget, hvad de så hedder bagefter. Bare den hedder det, så er det nogle lave kompakte. Så er det nogle lave kompakte nogen. Hvis jeg husker helt rigtigt, nu må jeg ikke blive helt, men for min skoletid, det mener jeg lært, at det er en ø, der hedder Jacosomanum. Det er det også. Ja. Og det der er meget koldt om vinteren. Og derfor er de bare hårdføre og kommer derfra. Jeg ved ikke lige helt huske, hvor den ligger henne. Kan du det? Fasankokken, han var også enig med dig. Ja. Kan du huske, hvor den ø ligger? Nej. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke huske, om det er ude ved Japan, ud fra kysten derude. Ja, det tror jeg. Det er også lidt. Jakob, han skriver her, det er billigt. 2,49 for en rhododendron. Det er nemlig billigt. Det er det. Fordi det er noget, vi har glæde af i mange år fremover. Og Sus, hun siger, det er altid rart at se vores live. Det er godt. Ja, det er dejligt. Så ordner jeg lige bedet her. Jeg leger også kultivator med de handsker her. Det er fantastisk, det er så godt. Sådan noget lækker jord her, ikke? Det må være en fornøjelse. Ja. Så har vi en anden lille sød sag her. En anden type japansk azalea, der hedder Comchetta. Consonetta. Også kun til 49. Det var den, jeg sagde før. Den ligner til forveksling en stor azalea. Ja. Den er sød, ikke? Så skriver Morten Horslund til os. Hej med jer. Hej med dig. Har I opstammet rhododendron? Ja, det har vi faktisk. Ja, det har vi. Jeg så nogen over i Aarhus-afdelingen i går, da jeg var derovre. Det har alle butikker. Jeg tror ikke, der er nogen, der er udsolgt endnu. Nej, og den, jeg så over i Aarhus, der var derovre, der havde de fineste lyserøde blomster. Ja, nu skal jeg lige en bagved, tror jeg. Ja. Så har vi også en anden lækker sag her. Prøv at se sådan tykke, fede, lækre blade og flotte knopper, ikke? Ja. Snekrone hedder den. Snekrone. Den bliver helt hvid, når den springer ud. Ja. Det er igen en Jacosomanum hybrid, og det betyder jo igen, at det er med lav og kompakt. Ja. Den er flot, ikke? Ja. Og igen, så kan I se her, så er den lyserød i spidserne, ligesom vi har. Det er altså mange af de hvide, der er. De er lyserøde. Ja, lige i starten, ikke også? Alice, hun skriver, hun købte i november 2 stueazalier hos os. Kan den komme ud i haven? Og kan den stå derude til efteråret? Den kan komme ud i haven i sommer, og så kan man tage den ind til efteråret. Den kan ikke stå ude om vinteren. Nej, når frosten begynder at melde sin ankomst, så skal den ind. Ja. Hvad kostede den store fine en der? 199. 199 kroner. Men som sagt, vi har rhododendron fra 129 kroner. Ja. Sådan. Pia, hun skriver, det er dejligt at se jer og få en masse inspiration. Så har vi en anden lækker sag her. Ja. Den er du lidt vild med. Den er jeg... Nu må du ikke træde bag. Nej, jeg skal nok prøve at passe på. Jeg kan allerhøjst falde. Jamen det har du prøvet en gang. Ja, det har jeg. Men det her, du er faldet blødt her, Janne. Jeps. Ja, jeg er lidt vild med den her. Jeg synes, den er så imponerende. Både i farven, men også den fortælling, jeg fik om det. Vil du fortælle det historien? Ja, men jeg har lige nogle spørgsmål her til dig. Først, mens jeg får Camilla, findes der rhododendron, der er til skyggepladsen i haven? Altså ikke dyb skygge, men halvskygge er fint. Vandrende skygge, eller vandrende sol. Ja. Så er der en, der hedder Uday, der spørger, er der azalea i Aalborg? Det er der helt sikkert. Det er der helt sikkert. Hvis butikschefen der husker at bestille nogen deroppe, det tror jeg han har. Og jeg er sikker på, at der er nok af azalea i Aalborg.
Så skriver Anna, jeg har købt en rhododendron sidste år. Hvad er der sket med den? Den har fået brunlige blade. Jamen, det er igen det der. Det er vinteren. Vinteren, der har gjort det. Pille de brune blade af, og lev lidt med, at den ser lidt trist ud. Den skal nok komme efter det. Ja. Det der er med den her, hvad var det nu? Den hed Ja. noget med september, Janne, ikke også? Den hed nemlig, September, her er skiltet. ja, September Charming. September Charming. Og det er en charming, det vil Yes. jeg have lov at sige. Den blomstrer lidt her i foråret, men blomstrer rigtig meget i september, og det er jo interessant. Til efteråret, ja. Ja. Og det var Hvem har jeg. ikke lyst til at igen at få lidt forår i september igen? Ja. Ja. Det, og man må også sige, at vejrmæssigt, så ændrer vejret sig jo også i Danmark. Det gør Så det jo. vi har jo nogle rigtig, rigtig gode aftener og dage i Vi er jo september rigtig også. meget ude i september stadigvæk jo. Så den her står nu her med en masse fine knopper, og når de så er færdige med at blomstre, så kommer der nye knopper, Det gør du nemlig. Det er det, der er specielt ved og den sort her. så blomstrer den en gang mere. Ja, 179 for den smukke sag. Ja, ved I hvad? Det, Men det er jo også billig blomst. det er det. Så har vi også en anden smuk sag her. Graciella, det er jo en af mine favoritter. Den er altså også fin. Prøv lige at se nogle flotte løv. Den er sådan lidt helt, man kan sige, myrdeagtig. Ja, det er den faktisk. Ja. Hvad er det en af specialsorterne? Det er det også, ja. Men det er ikke en... Jo, det er det nemlig den til 249. 249, ja. Men herreste Gud, som jeg sagde før, 249 for en rhododendron, I har, ja, fra nu af og så til ever. Ja. Det er jo småpenge. Det er det. Jeg har købt en rhododendron Baden i billigblomst på tilbud, men har ikke sat den i en krukke endnu. Kan I måske sige noget om Baden i krukken? Baden er jo en tysk sort, Ja. som får helt mørkerøde, den farve blomster der. Og så er den jo helt lav i det. Ja. Det er det, man kalder for en dværgrhododendron. Ja. Den kan du også fint have en krukke af. Den kan du sagtens have i en krukke. Bare husk at bruge noget surbundsjord. Der skal bare bruges noget svagner eller surbundsjord. Men du kan jo i realiteten, fortalte du mig, inden vi gik på her, have dine rhododendroner i krukker og kurve, hvis det er det, du vil. Det kan man nemlig sagtens. Ja. Det kan man. Kommer I også til at lege lidt med hortensiaer i en live? Det kunne da godt ske. Vi har ikke planlagt så meget mere nu her. Vi er lidt i gang med at planlægge. Ja, det er vi. Så spørger Jakob, kan I huske, hvad en opstammet rhododendron koster? Nej, det kan jeg så faktisk Jeg ikke. kan heller ikke huske det. Så Jakob, der må du op på cyklen, og så en tur ud og kigge i billedblomst, og så prøve at se, hvad det er. Kunne være, der var noget mere, der fristede, når man kom derud. Så har vi Lige nu, den. der buner alle vores centre. Helt vildt. Fuldstændig med så mange. Og der er mange lastbiler, der er ved at blive læsset ned igennem Europa, der kommer op til Det er Danmark godt, i morgen. ja. Og danske planter fra Ja. danske gartnerier og fra Det danske hele, planteskoler. det er lige nu. Ja. Rikke, hun spørger, kommer der snart store træer til Hillerød? Du har lige været en tur i Ja, Hillerød. Hillerød, ja. Men det ved jeg faktisk ikke lige. Det vil jeg ikke lige love. Nej, Der er nok ikke så mange turer lige på vej til ret mange steder lige nu. det er der Det ikke. skal vi lige have undersøgt. Ja. En anden lille sød lille japansk sale her i helt hvid, hvis man er til det. Rigtig, rigtig sød også. Vejsneen Yes, det til lyder faktisk også tysk. 49,95. Det lyder tysk, ikke? Jo. Mm. Jo. Men det kan man godt sige, selvom man er fra Aarhus. Ja. Ja. Så er der også mange, der altid spørger, kan man få gule rhododendron? Ja, Og det kan man her. det kan man. En limefarve. Bare lige se, Ja. hvor flot den er. Det er igen en Jacob Shimano hybrid. Agneta. Yes. Den skal bo heroppe. Det var ikke Agneta Falkskog. Nej, var det en kendt? Abba. Nå, ja. Ja. Tina, hun skriver her, mine hortensier ser tørre ud. Ja, Altså, det kan de godt gøre på den her årstid, uden at fejle noget. ja. Det kommer an på, hvordan tørre. Ja, og igen så hortensia, det er jo bare vand. Ja, og de kan også godt have taget en lille smule skade af vinter, men skyder igen nu her. Så skriver Lilian her, gid I da fik en butik på Bornholm. Ja, det kunne også være hyggeligt at skulle over og Ja, arbejde der og hjælpe lidt. det kunne det. Er den ikke fin? Jo, Japanske sælge. ja. Azula. Ikke sådan? Skal du lige holde den der? Jo, Ja. Azurella. Azurella, Ja, også til 49,95. Ja. Jamen prøv lige at høre. Det er da så fint. Det koster jo ikke. Det er billigt at lave sådan en bed her. Ja, det er det jo faktisk. Tænk på, hvor mange år man har det. Nu tror jeg lige, jeg skal rette knæene op her. Ja,
Har vi nogle spørgsmål, Janne? Ja, skal hortensia også i surbundsbede? Det kan de godt, ja. Det er en surbundsplante jo. Det er det nemlig. Så det var ikke en helt skør idé. Men kan man plante dem ind imellem her? Det kunne du sagtens gøre. Det kunne du også godt. Yes. Du kan også plante lyng ind imellem her. Ja. Du kan plante surbær. Ja. Du kan plante... Nej, ikke surbær. Nej, ikke surbær. Blåbær. Blåbær, ja. Piris Ja. kan også stå her imellem. Ja. Og hvis man har dem imellem, så får man jo virkelig flammer. Ja, både i vinter og efteråret og om foråret også og sådan noget. Så er det der er også bare, en rigtig god idé. Det er det nemlig. Ja. Mine hortensier får ikke samme farve, som da jeg købte dem. Nej, og det er jo igen nu, og det er jo det med det her jord, det kan vi lige snakke lidt om, inden jeg planter de sidste planter her. Ja. For det har noget med pH-værdien at gøre i jorden, i forhold til hortensier, hvad farve de får. Mm. Fordi pH-værdien skal være lav, for at de får den blå farve. Ja. Så den har nok typisk været blå, da du har købt den, og så bliver den mere lyserød nu. Og så måske hvid, hvis ikke vi gør noget ved jorden. Ja, det er det. Ja. Så der skal du enten bruge noget, der hedder farve blå, som er sådan aluminiumsulfat, som du vander ud. Så går du med til at sænke pH-værdien på den måde. Ja. Så nogle planter som dem her, rhododendron, de vil gerne ligge på, mener jeg, sådan 4,5-5,5 pH-værdien. Ja. Og det er det her forskellige rhododendronjord, som vi sælger, det ligger på. Ja. Det er jo klart, at hvis man skal lave sådan en stor bed som det her, så skal man jo have noget mængde. Og der har vi faktisk en større sæk jord. Hvor meget der var i den? Vi har 1.500 liter med her til 100 kroner, og så har vi den også i 300 liter. Den er dobbelt så stor som den er dobbelt så stor, og den koster 149, og så kan I få et tilbud, hvor I kan købe 18 sække gange 300, det er en hel pal, til 2.400 kroner. Ja. Jeg vil sige, altså, så kan du virkelig lave stor rhododendron for 2.500 kroner. Ja. Det kan du, og det er jo bare én gang. Og det er noget rigtig godt, luftigt, lyst spagnum, som er lige er godt til rhododendron. Lige nøjagtigt. Så ellers så til de mindre planter, så har vi jo de her 150 liters. Vi har nogle helt små poser, hvis man mere bare lige skal plante med nogle krukker med 40 liter. 39,95 3 for en 100 kroner sæd. Yes, og hvad var den der kostet? Den koster 99,95 for den der, og den store koster 149,95, og den vi har her, spagnumsfri surbundsjord, den koster en 100 kroner sæd. Det er jo noget helt andet produkt det her. Det er fuldstændig. pH-værdien er den rigtige, men den er lavet på noget helt andet materiale, naturmateriale. Og ingen spagnum. Ingen spagnum, så det vil sige, den er tung. Den er virkelig tung. Den her, men det er noget godt jord også. Ja. Så skal I huske, der skal gødes også. Og det gør jeg her bagefter. Det gør vi, og så tager vi den der. Ja. Fordi så tager jeg lige de der spørgsmål, der kommer her. Der er en, der spørger, kan man bruge hestemøg i stedet for at bruge spagnum? Nej. Nej, det kan du ikke. Nej. Får vi chokoladeblomster? Det gør vi. Ja. Vi er ikke helt klar endnu, men det følger vi op på. Hvilken rhododendron kan bruges i halvskygge? Jamen, det kan de fleste faktisk. Ja. I glemte at fortælle om at plante i krukker. Jamen, jeg ved ikke, om der er, vi vil gerne snakke om det igen. Jeg ved ikke, om der er så meget at sige, men altså, vælg en krukke, der minimum er dobbelt så stor, som den pot, den står i forvejen. Ja. Så du kan få en masse jord ned. Og så køb sådan en pose af det her rhododendronjord. Til 40 kroner og 3 for en 100 kroner. Ja. Og så brug det til at plante den i. Ja. Kan man plante indendørs hortensier ud i haven, hvis man ikke vil have dem indenfor længere? Ja. Det kan du godt. Ja. Det har jeg faktisk gjort, der hvor jeg boede før. Det kan man godt. Der satte jeg ud i en krukke, min hortensia, og de har stået der i 8 år, og de har blomstret hver eneste år. Skal man bruge spagnum og hestemøg? Kan man det? Hestemøg og så surbundsplanter synes jeg ikke rigtig passer sammen. Nej. Det er til køkkenhaven, til grøntsagerne, til kartoflerne, til buskene og sådan noget, men ikke lige til surbundsplanterne. Nej. Så siger Birgit, det var hyggeligt at spørge dig i Billedblomst i Hillerød i går. Det var godt. Det var godt. Det er dejligt. Så har jeg ikke flere spørgsmål lige nu. Nej, det er godt. Men det er så hyggeligt, når I kommer. Ja, men det er det. Ja, det er det. Det er det nemlig. Så skal vi lige have de sidste 3 i jorden herovre. Ja da. Og der har vi jo igen en af de her azaleer, som er gået lidt i glemmebogen. Ja. Men dem vil vi gerne have lov at slå et slag for. Det vil vi, ligesom vi gjorde for den gule magnole sidste uge. Ja. Dem her, de er så til gengæld bare i alle plantecenter, så dem kan I komme og købe med det samme. Ja. Feuerværk. Yes. Ildorange. Flotte blomster. Ja. Og til 200 kroner. Yes. Den blomster i juni måned. Ja, og prøv at se her, den er allerede ved at sætte knopper. Og så kommer det jo med en masse fine blade også. Så det er lidt en fejl, at vi har ladet den gå lidt i glemmebogen, og vi ikke har. Og sådan er det med mange ting. Altså, det kører jo lidt op og ned også. Så. Planteverdenen går jo lidt i ring ind imellem. Det er jo ikke så tit, at vi opfinder nogle
nogle nye planter. Vi kan godt opfinde nogle nye sorter. Ja, nogle nye farvevarianter. Ja, og sådan noget, men ikke ligefrem en plante, vi ikke har set før. Ej, det er sjældent, det sker. Ja. Ja. Så har vi endnu en lille japansk azalie her. Købenstein. Yes, det er også en tysk sort, ikke? Jo, det er det. Virkelig flot lilla, purple-agtig farve, ikke også? Og det er jo lidt fint, det der, når tingene de sådan kører rundt der. Altså som jeg sagde før, man kan jo lave den her fine palet af farver, som kunstmaleren han har. Når han sidder og maler sit maleri, så laver vi vores maleri i haven med de forskellige farver og planter. Man kan også holde det helt stilrent, som de har valgt herover for at lave en fin baggrund her. Af den her fine en. Det er et temperamentsspørgsmål, vil jeg sige. Det er det nemlig. Nu spørger Tina her, jeg har klippet toppen af min hortensia. Må man godt det? Nej. Nej, det må man nemlig ikke. Jo, det kommer an på, hvad det er for en hortensia. Ja. Er det makrofyller, altså de almindelige hortensier, så må du ikke klippe andet end det visne af. Så klipper du blomsterne af. Ja. Er det en paniculata, altså de her syrenhortensier, limelight, Marie, hvad de ellers hedder. Det er dem med den spidsblomst, ikke? Ja, dem, der kommer op som sådan lidt en syren. Ja. Dem kan du klippe i, som du vil, og det har de faktisk bare godt af, og så blomstrer de alligevel i år. Ja, men alle andre hortensier, hold saksen væk. Hvis det er makrofyllersorter, ja. Ikke hvis det er Annabelle eller de her pink Annabelle, de har også godt af at blive klippet ned. Ja. Så det er sådan lidt, hvis du er på stadigvæk, så skriv, hvad det er for en af dem. Ja, hun er her på. Tina, kan du finde ud af, hvad det er for en, du har klippet lidt i, som vi kan sige fy skamme, eller sætte en thumbs up til dig? Ja, det er det. Ja. En anden lækker sag her. Ja. Nok den, jeg synes, der er der smukkest. Ja, der bliver jeg også lidt forelsket i, det er helt sådan klar rød. Ja, rigtig fint. En Jacomanum igen. Ja. Og den hedder Debbie Dane til 249,95. Den har der nogle flotte blade også. Ja. Og den har de her, nu gør vi lige sådan her. Okay. Prøv lige at se bladene under bunden. Ja. Og det er faktisk, som jeg har lært det, og det er igen mange år siden, jeg har lært det her, men jeg regner med, at det stadigvæk virker. Så det her, det er sådan en behåring, og det er altså ikke nogen svampesygdom eller noget som helst. Nej. Det er simpelthen noget, de har fra naturens side af, fordi det beskytter dem mod kulde om vinteren. Mod kulde om vinteren fra den her lille ø, der hedder Jacomanum. Ja. Men er de ikke flotte? Jo, det ligner sådan nogle, For sådan lidt æde lidt, ikke? Jo, det gør man. Ja. Men det ligner sådan nogle ruskin. Ja, det er det. Blade. Og der er faktisk mange af de her Jacomanum-typer, når de nye skud, de kommer, så er de sådan helt belagt med sådan noget hvid noget. Det ser super flot ud, og det er ingen sygdom. Nej, og det skal man ikke. Det har jeg nemlig også haft forespørgsel på. Ja. At jeg har skrevet, der er gået svamp i det. Nej, men det er der ikke. Altså naturen er forunderlig, og den kan godt nogle ting. Så det er ikke svamp, det der. Nej. Så skriver Birte her, er der en plantekasse. Er det en plantekasse, den store sorte, som står bag bedet, og hvad er der en pris på den og størrelsen? Det er en plantekasse, men det er en, som vedkommende, der bor her, har fået en smed til at lave til sig, så det er ikke noget, vi har. Ikke så stor størrelse? Nej, vi har nogle plantekasser, men ikke i den kaliber der. Nej. Behøver man at klippe i nogen af dem? Nej, det behøves ikke. Nej. Så spørger Tina, skal man nippe knopperne af, når de er visne? Det kan være en fordel, ja. Sådan lige at... Jeg kan næsten, når blomstet er... Jeg kan jo ikke nænde at gøre det på nogen af dem. Nej, det synes jeg heller ikke. Men det er lige her. Så nipper man. Lige under. Det er først en gang i juni måned. Ja. Så blev vi færdige med at plante, Janne. Ja. Ja. Så skal vi have den givet noget gødning. Og Vinnie, hun er skam med fra sofaen i Valpsund. Ja. Det er dejligt, og så har jeg garanteret dig for, at hun har kaffen klar også. Ja. Ja. Men prøv lige at se. Det er jo ikke fordi... Nu kunne man godt have valgt, altså pille etiketterne af har jo nok pyntet på bedet måske, men jeg synes lige, det er hyggeligt nok, hvis jo, men det er jo også... kan se det, men det vil jeg jo gøre derhjemme, og så gemme etiketterne jo også. Jo, lige nøjagtigt, så man måske lige nummererer dem lidt, så man ved, nemlig. hvad for nogen det er. Også fordi etiketterne bliver også grimme med tid, men det er faktisk sjovt, om 3-4 år, så har man gæster af noget familie eller venner eller et eller andet, så siger, den der rhododendron, den er virkelig smuk, sådan en kunne jeg godt tænke mig her hjemme i haven. Hvor har du købt den henne? Den har jeg købt i Billigblomst. Hvad hedder den? Ja. Og det kan man ikke huske. Så må man ind i skuffen og finde etiketten. Lige nøjagtigt. Ja. Det er det samme med tomatplanter nu. Alle os, der planter tomater i drivhus nu og sådan noget, gennem nu etiketterne, fordi det er bare så dejligt, når man næste år gerne vil have den her tomat, man fik købt. Fordi man var helt vild i den der. Den her, den var faktisk ikke sådan lige min stil. Så skal man jo også lige kunne huske ikke at få købt den igen.
Tina, hun kan ikke huske, hvad den hedder, men den stod ude sidste år. Tina, kan du huske, om den fik sådan en spids blomst, sådan lidt op, ligesom en syren, hvis du kan forestille dig syrenblomsten i der. Eller er det bare en af de almindelige hortensier, som vi også ser som stuehortensier? Ja. Hvis du kan huske det, så kan vi svare dig helt nøjagtigt på, om du skal have et slag over fingeren, fordi du har klippet, eller du skal have en thumbs up, fordi du har gjort det. Ja. Men det jeg vil sige, det var, at hvad har vi sat her? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 rhododendroner er der sat her. Og det har taget små 3 kvarter. Ja. Nej, det har det ikke engang. 35 minutter, og vi har snakket imellem. Ja, jeg kunne have gjort det meget hurtigere. ja. Rolig nu. Så, men igen, altså når man nu har noget frisk spagnum på, altså det er jo så let at arbejde med. Det er nemlig så nemt at arbejde med og lækkert. Ja. Og det er bare at hente nogle sækker og få det kørt ind og så smidt på. Ja. Og så grave et stykke græsplæne op, fylde rhododendron spor på. Det må gerne toppes sådan lidt op, ligesom det gør her. Ja. Det ser bare flot ud. Og så bare fyre nogle planter i. Er det en idé at vande det, inden man går i gang? Ja, det kan det godt være. Det her jord var fint våd. Jeg tror måske, de har vandet det i går. Ja. Men ellers så skal man selvfølgelig vande det, hvis det er meget tørt. Ja, men ikke sjask det til, så det bliver mudder, vel? Det kan ikke blive mudder. Det praller sådan helt af. Og nogle gange kan det godt være lidt tørt i sækkene, så der skal lige lidt vand til. Og der er nogle gange ligesom sådan en bramme på sådan noget spagnum, inden det er sådan lige sur vand. Ja. Skal vi give det lidt gødning? Så skriver Morten, der er vist problemer med nettet. Morten, jeg kører fint igennem her, men jeg kan godt se, at vi er faldet ned til der, så I skal nok prøve at lukke ned og komme op igen og gå på igen. Den kører fint her hos mig, og jeg har fint signal på. Så jeg tror måske, det er ude, der sidder en, der har trådt på en ledning eller et eller andet. Prøv at hoppe ud, og så kom ind igen. Yes. Så, gødning. Yes. Der er også problemer i Fredericia. Jamen, jeg tror desværre, I skal prøve at lukke ned, og så komme ind igen. Og så se, fordi jeg har ikke fået nogen meldinger om, at vi ikke kan trække noget her. Nej, der er også mange, der er på stadigvæk, ikke også? Jo, vi har 68 på indtil videre. Stadigvæk. Eller, jeg kan godt se, der var flere på lige før. Ja, vi faldt fra 189, så nu er vi så nede på 62. Ind og ud af den, og så kom ind igen, venner. Der er grøn skærm. Jamen, ikke hos mig. Det må altså være ude hos jer, der er. Der er ikke noget billede med bare krimskrams sort skærm. Den siger det samme hele tiden ved plantekassen. Du siger det samme hele tiden. Nå, så er jeg gået lidt i hak. Det ved jeg ikke, hvorfor at I lige pludselig falder af alle sammen. Nej, den måde har vi ikke lige set det på før. Nej, det plejer gerne at være mig, der falder af her. Vi går færdige her. Yes, vi er færdige om ikke så lang tid, fordi nu skal vi bare have gødet her. Og så ligger den her, den ligger inde på vores Facebook-side der. Og Sus, hun siger, det hjælper at logge ud og ind igen, og det kører lidt i hak. Ja, det er det der internet og forbindelser en gang imellem. Så, men vi fortsætter. Ja. Og så håber vi, at I ligesom Sus, hun gjorde, hoppet ind og ud. Det er jo over det hele, skriver de. Men den ligger derinde, så har I noget til aftenskaffe. Det er ikke nogen god idé at starte op igen. Nej, ikke for mig her, fordi så vil jeg have fået en meddelelse om, at mit det ikke virker, og det virker altså her. Vi giver et lille gødning her. Ja, og det er jo den der rhododendron-gødning til 59,95 for sådan en spandfuld der. Ja, organisk gødning. Ja. Og det er sådan lige lidt ind under planterne her. Og jeg kan godt se, at I er mange, der skriver, og nu er jeg nede på 46, men jeg kan simpelthen ikke sige, hvad det er, der går. Er der også nogen, der lige kan skrive måske, at det er fint ved dem? Jamen, Sus, hun har lige skrevet igen, det fungerer fint ved hende, da hun logger det ind og ud. Der er noget et eller andet, der driller der. Nu hakker det lidt igen, siger hun. Heller hun siger, det er bare fordi, du er blevet træt. Ja. At det er gået, du har trukket stikken her. Ja. Så. Men det er bare... Ikke ind oven i planten, men ind ved siden af der, det kommer ind til rødderne. Ja. Kan du svige bladene, hvis det er sådan, at det kommer til at ligge? Ja, det kan du så ikke med sådan en organisk gødning. Det kan du, hvis det er en almindelig MPK-gødning. Ja. Men... Ja. Jeg kan så forsøge at sige, hvis der er nogen, der er med her endnu, der står, der er 35 med her endnu, at vi er jo klar igen næste onsdag kl. 14. Der sender vi live, som vi plejer,
Nej, jeg vil ikke lige love jer, at det er klokken 14. Det får I lige nærmere at vide om, for det kan godt være, at vi ændrer en lille bitte smule på sendetiden. Ja. Men der er vi ude og lave en terrasse. Simpelthen at gøre den sommerklar, så vi får lidt hvad skal vi kalde det, look. Strandlook, ikke? Lidt strandlook. Eller hvad? Ja, ja. Så er det en god idé lige, når man har fået gødningen her. Så Nu lige skriver de her, det er simpelthen fordi, at telefonen har sendt for mange live. Vi er for effektive. Ja, det er nok det. Det hjælper ikke at lukke ned. Nej, bare jeg der har kunne gøre sådan. Og så fungerer det rundt omkring. Vi tager lige og arbejder det her gødning lidt ned i jorden med sådan en god kultivator her Ja. i Møllebro. 129,95. Yes. Virkelig god at arbejde med. Ja. God i køkkenhaven også. Ja, og du kan nå langt ind med den og det Ja. hele. Det er et dårligt signal, og de skriver, det kører i ring her i Randers. Det er da mærkeligt, Jan. Ja. Og det, der undrer mig mest, det er, at jeg ikke er blevet... Ja, det plejer nemlig altid at være plejer at sådan. være der, at vi går ned. Det var godt, det gik så godt i starten, ikke også? Jo, Ja. de var med langt vej henad. Så er vi også ved at være færdige med projekt Rhododendron her. Ja, Jeg skal lige have det sidste med her. Jeg kan godt se det på dig. ja, du kan godt lige se det fejl lidt. Ja. Ja. Sådan. Ja. Så fik vi lavet et rhododendronbed. Ja. Med flotte danske planter. Ja, og vi har ikke andet end 35 med nu, som åbenbart kan se noget. De andre, de skriver, at det hakker, og det er grøn skærm, og jeg tror, der er nogen, der er grønne af misundelse på os, og har jammet os, så vi ikke kan sende noget. Ja. Og det er vi da rigtig kede af. Men jeg har en tro på, at så længe jeg har det her fine billede, som jeg har på min telefon, og hele vejen igennem, at så ligger der en fin live derinde, når vi er færdige, Ja. så man kan gå ind og se. Men som sagt er vi klar igen næste onsdag, Ja. hvor vi skal lave en terrasse Ja. i noget strandlook, hvor det bliver hygge, og hvad vi kan der, og hvad man skal være opmærksom på, når man bor ned mod en kyst. Nemlig. Så Der er bare at sige til alle jer, der har fået lidt lyst til at blende nogle rhododendron hjemme i haven, lave et turbåndsbed, lave nogle krukker og nogle kurve. Alle vores 11 plantecenter, de er fyldt op med friske planter herudefra. Så kom ud og besøg os i weekenden. Det er havevejr nu. Ja, de kan heldigvis høre, hvad vi siger. Det er godt. Ja. Det er godt. Så det er fint. Jeg tror bare, at vi så vil sige, at det var en lidt træls, at vi fik de her dårlige forbindelser ude omkring jer. Det beklager vi, men teknologien den er nogle gange lidt svær at arbejde med. Men vi vil alligevel sige tak for i dag. Vi kan jo se, at I kan høre os, men I kan ikke se os. Så skal vi ikke takke af for i dag, og så sige, at vi snakkes igen på onsdag. Det gør vi. Og vi fik lavet et surbundsbed. Rhododendron findes i alle 11 center, som du selv sagde. Ja. Det er bare at komme i gang. Det behøves det. ikke at være nogen videnskab at gøre det. Bare man holder sig til spagnum, rhododendrongødning, sørger for at få vandet, så kører det. Så kører det. Ikke? Og husk, 249 kroner for en special rhododendron. Det er billigt. Det er billigt, ja. Tak for i dag. Beklager forstyrrelserne rundt omkring hos jer. Det kunne vi ikke gøre så meget ved. Kan I have en god, solfyldt eftermiddag.